Hvad så? I dag? Der skal vi lave et eller andet. Jeg fik et eller andet op i foden, så jeg... Ses lige, når jeg har fået det ud. Ja, så fik jeg det så ud af skoen, foden. Så hvad skal vi lave, Maja? Så jeg ser sådan til kunst. Jeg vil godt tro en grøn kende, nu så lige gå ned her. Ja, så der er blevet følt en hel del her. Før i tiden var der en stor hæk her. Og skræn. Og så har der stået et træ her. Så ja. Der er i hvert fald meget, der er blevet fældet her. Og der hvor jeg bor, der kan man faktisk også mærke det, når det er vinter og sådan noget. Er det stort træ lige derovre. Der faktisk er blevet fældet. Siger jeg bare. Så ja. Ses lige om lidt igen. Ja, så er vi tilbage igen. Så ja. Nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil slutte klokken af eller sådan noget her om lidt. Så ja. Nej, skal vi ikke bare gå op til vores hule? Op til vores hule? Ja, den derovre. Ja? Ja, jeg tror vi skal gå op til vores huler. Så jeg ses, når vi er oppe i vores hule. Så ja, ses her, når vi er deroppe. Så er vi lige ved at være der, Maja. Ja. Så jeg ses lige, når vi er helt deroppe. Okay. Jo, der går vi lidt rundt derinde her i vores hule. Hvad? Okay. Så ja. Så jeg går lidt rundt her i denne her afdeling, som jeg er i hulen. Så skal jeg lige tisse. Så jeg ses lige, når jeg er færdig. Så jeg er lige blevet faldet med pis, så ja. Så ja. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slutte af her. For ellers slutter jeg i næste klip, eller... Ja, på et eller andet tidspunkt slutter jeg vloggen. Og jeg har også filmet i 2 minutter, så jeg tænker, at jeg vil filme i 5 minutter. Måske. Så ja. Ses her om lidt. Jeg slutter i næste klip, eller cirka 5 minutter. Så hej. Jeg kender faktisk en, der har haft hunden før mig. Så ja. Så der var rigtig mange fede ting. Så ja, ses i næste video. Så ja, hej.